Vi skal tale om tørrede tomater og smage på dem. To slags tomater. Det vi ligesom gør, det er, at vi raffinerer jo tingene hen ad vejen i forhold til, at vi bliver klogere. Vi får tapas-tallerkener på. Og man kan jo spise dem, som de er, men kunne man ikke også bruge dem på en lidt mere avanceret form? Det tager hvor lang tid? Ja, hvis man gør det langsomt, så er man jo op på 4 minutter. Okay. Ja.